Det jeg vil. Hallo, der ser din tegnebog. Hey, Ole. Martin. Hej, Ole. Hvordan går det? Det er lang tid siden. Hvordan Vi har er Connie gamle det? folkeskoleklasse. Kammerater. Hvordan har Connie det? Ja, hun har det fint. Hvad er klokken, vil det? Nej, jeg ved det ikke. Jeg har ikke ur på. Jeg skal smulte, jeg skal. Nå ja, vi ses. Vi ses. Ha' det godt. Der er nogen, der gik i deres lomme. Hvad har han? Tag noget i deres lomme. Har han taget noget? Hey, har du taget... Ole, Martin, hvordan går det? Nå, du har noget siddende i mundvigene. kan du ikke hisse Connie? Jamen, Connie, hun er død. Jamen, jeg er nødt til at løbe. Nå. Men han har Jamen, lige farvel. taget 2 tegnebøger i deres lomme. Nej, det kunne han aldrig finde på. Det er min gamle klassekammerat. Ja, så må de se det. Hvad? Så sætter jeg efter, om det ikke mangler noget. Det er Han har den taget- lomme. Ole, har du taget min tegnebog? Selvfølgelig har han det. Han tog 2 til. Au. Han har taget din tegnebog. Om jeg kan tegnsprog, jeg er tunghør. Gider du tage lidt højere? Han har taget din tegnebog. Han har taget din tegnebog. Jeg er tunghør. Excuse me? You speak English? Yes. What? Sorry. What is... Didn't you have anything in your pocket? I'm from Germany. Yes. Did you have anything in your pocket? Yes, I have my things. Yes, in this pocket. Yes, Please yes. check it. I have it in my pocket. Could you please take your hand into your pocket? Why should I take my hands into my pocket? Because I thought somebody was taking something from your pocket. No, it's mine. My Okay. things. It's my things in my pocket. Yes, of course it is. You were just about to speak up. Der står en politimand over på hjørnet, hvis det er. He was about to steal your wallet.